Okay, hej og velkommen til installationsguiden af Shapeshifter Modded, eller Morph Modded. Det er en anderledes installation. Jeg skal lige sige, inden vi går i gang, inden jeg går helt i gang, så virker det her kun ved 1.6.4 lige nu. Men det er lettere, end det var, andet, men det er selvfølgelig stadig med den nye launcher. Lad os bare gå i gang. Jeg viser, hvad I skal downloade, og viser, hvordan I gør, og jeg viser også lige hurtigt. Hvis I gerne vil have mere detaljeret info af, hvordan den virker, så se mit mod spotlight. Den er også her. Den er lige for den her. Den uploader lige for den her. Okay, først gør det, at jeg går ind på den her. Den ligger i beskrivelsen, linket. Gå ind under download, og så klikker I på for Minecraft 1.6.x, og så 040. Så krøver jeg den ind på Adfly. Så venter vi lidt tid. Sådan. Så skal jeg lige vente 5 sekunder. Okay, der var lige et eller andet, der ikke skulle være der. Okay, 5 sekunder. Så klikker vi på Skip At. Og så kommer vi ind på den her hjemmeside her. Så skal jeg vente yderligere 4 sekunder. Og så kan man bare klikke på Download Now. Og så klikker jeg så på Arkiver. Og så den her, den ligger så bare ud på skrivebordet her bagefter. En anden ting, jeg også lige skal bruge, det er herinde på. Det er Minecraft Forge. Ikke rigtig mod, men ligesom gør, som du kan installere modet. Det, der går I bare herned. Versioner. Og klikker på, undskyld, herop. Og klikker på installere. Her. Og så installerer den. Den recommended. Den anbefalede til 1.6.4. Så her, der skal vi så vente 10 sekunder på Adfly. Vent lige på, at den er talt ned. Og den lægger jeg selvfølgelig også på skrivebordet. Klik her til continue. Og nu kommer så ind på den rigtige adfly. Jeg ved ikke lige, hvad det er for rent faktisk, men I kan bare skrive en beskrivelse, hvis I ved, hvad det er for. Udover at tjene penge. Okay, klik også på at arkivere til den her. Så venter jeg på, den lige er gemt. Sådan. Og så kan jeg bare gå ud på skrivebordet. Godt. Det jeg så gør, det er, fordi jeg kører Safari. Jeg bare lige hurtigt søger hernede på for eksempel Morph Modded. Morph. Så er den lige her. Til 040 beta. Og så skal jeg også have Forge. Undskyld. Forge. Og der skal jeg bare have den, der hedder 164 Forge Installer. Sådan. For den til skrivebordet. Det jeg så gør, det er, at det du gør, det er, at du dobbeltklikker på den her Forge Installer. Men lige på, at den åbner. For selvom du kan se, at det er en Java-fil, så kan du stadig dobbeltklikke den og åbne den. Uden programmer som f.eks. WinRAR, det er slet ikke nødvendigt her. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der sker her. Sådan. Så stiller vi lige den ene herned. Så klikker jeg bare på her på Install Client. Og lige på OK. Og så venter vi lige på, at den er installeret. Venter på, at den, her, den lige er færdig. Jeg skipper lige hurtigt det her. Så hej. Og så kan vi så se, at den er succesfuldt installeret Forge. Klikker vi bare på OK. Det I så gør, det er, at jeg går herind under... nu demonstrerer jeg lige hurtigt, fordi jeg glemte at demonstrere min senere video. Hvordan det er, man gør på Windows 8. På Windows 8, der tager man for eksempel bare den her. Og så søger man herop på procenttegn, appdata procenttegn. Bare en tilfældig mappe. På, i Windows XP, der er der sådan her, I kan finde alle programmer, der hedder kør. Så søger jeg bare herinde i på det. Og i Windows 7, der kan jeg bare søge her. Procenttegn. AppData. Procenttegn. Klik på Enter. Dobbeltklik på Minecraft. Så er den automatisk genereret en mappe, der hedder Mods. Kan I se, jeg har lige nogen, få nogen herinde i forvejen. Men dem skal jeg ikke tage af. Det er kun det andet mod, jeg egentlig gerne lige vil vise jer. Det er Morph Modded jo. Så prøver jeg den herinde i. Flyt til Mods. Og klikker på. Og så lukker jeg bare den her ned. Og så kan jeg bare, sådan bare starte Minecraft. Så venter jeg lige på, at den starter en ny launch op. For det er jo selvfølgelig den nye launcher. Ja. Hvis der er sådan noget Minecraft launcher. Så klikker jeg på New Profile, når den lige har loadet det. Min andre profil og sådan. Jeg, sådan. New Profile, den kalder jeg bare for, Shapeshifter eller sådan noget. Nej, jeg ved lige... Morph Mod.
MorphMod. Så går jeg ind i versionen her, og ikke TMI, som 2020 med items, men så vælger jeg releaset med Forge 1.6.4. Og så skal jeg lige huske på, hvad for en... Undskyld. Det nu lige var. Jeg pauser lige hurtigt. Så er det tilbage igen her. Det var bare den her. Så klikker jeg på Save Profile. Og så vælger jeg den, jeg har kaldt for ForgeMod. Klikker på Play. Jeg demonstrerer lige hurtigt, at modet virker, fordi det er jo sådan set Forge. Nej, måske ikke Forge. Det er det mod her, modforholdet, som gør sådan... Ja, det kan I finde ud af med Spotlight. Men jeg viser bare lige hurtigt her. Jeg går bare ind i den genererede verden, som jeg har i... som jeg lavede TMI, men lige igen. Det her, det er kun Minecraft 1.6.4, desværre. Den er ikke kommet ud til 1.7.2 endnu, men jeg skal nok lave et nyt en, når den kommer ud til 1.7.2. Det bliver formentlig bare den samme, men det mest af alt tror jeg, fordi Forge modded. Jeg kigger lige, om den installerer korrekt. Ja, her er Morph modded. Done. Så går jeg ind i singleplayer. Så vælger jeg bare den her TMI. Det kan godt være, at den lige skal konvertere verdenen, fordi den... Det her det er 1.6.4, den anden den er 1.7.2. Så ja, så venter jeg lige lidt til den. Så er jeg sådan til din. Det er, undskyld, forkert. Så vi kan se, går lige stor skærm. Nej, det gør jeg ikke. Så tager jeg bare for eksempel en edderkop. Wow. Så vi kan se, så får jeg så den krop og bliver lavet om til den mob nu. Nu er jeg så blevet til et skeleton med svær, og jeg brænder selvfølgelig. Men det er bare lige hurtig visning af, hvordan I kan, hvis I vil, installere det nye Lord of the Rings. Nej, ikke Lord of the Rings. Det nye mod. Men ja, kig i mit mod spotlight for mere info. Ses. Hej.